Intet Melodi Grand Prix uden en duet. Og i år er der kun en, og den kommer nu. Den hedder Der er mere mellem dig og mig. Og den er skrevet af Jes Kirstein og Ebbe Ravn. De to herrer kender hinanden fra et gramofonstudie i Esbjerg, hvor de har travlt med at producere reklamemusik og jingler. I aften er de med på scenen på henholdsvis guitar og flygel, og i koret medvirker desuden Christina Holgersen og Jan Parper. Og nu kan det godt være, at navnet Jan Parper får en lille klokke til at ringe hos nogen. Det er måske fordi han og Jes Kirstein sidste år havde skrevet den sang, der endte på en flot andenplads, Sket igen. Men her i aften, der er de altså begge to på scenen som en del af gruppen Six Pack. Vi så her Six Pack og Tine Bjerggaard og Gorm Bull Sarning i forrygende stil. De to, nemlig Tine Bjerggaard og Gorm Bull Sarning, de har kendt hinanden i flere år, og de har lavet reklamespots og jingler sammen. Og Tine er jo en velkendt stemme her i Odense, hvor hun har sunget med et utal af bands. Gorm bor i dag i Viborg, hvor han har sunget med i en gruppe, der hedder Cotton Blue, når han ikke er producer på Radio Viborg. Nu er de klar med deres Grand Prix-bidrag, arrangeret af Peter Kragrup. Six Pack med Der er mere imellem dig og mig. Ja. See?